en kop, en mobiltelefon, en bog, et ur, blomster, brænde, sukker, mad, en kniv, en gaffel, en serviet, en tallerken, et glas, en dug, en mor, en datter, smil, øjne, næse, mund, glæde, kærlighed, navneord. Hvad er det nu lige, at de der navneord er for noget? De bliver også kaldt substantiver. Men hvad er det for nogle ord? Det er ting, som vi kan se og føle på. En flaske, et bord, en bog, en stol osv. Og så er det det, der har liv. Et menneske, en dreng, en pige, et træ, en bille, en kat, en hund. Altså alt det, der har liv. Det kan også være steder, et landskab, et univers, en strand, en skov, en skråning osv. Altså steder, hvor man kan være. Og så kan det være begreber, altså ting, man ikke umiddelbart kan se eller føle. Det kan være hævn, drilleri, kærlighed, glæde, men det kan også være tidsbegreber som uger, minutter, dage, timer osv. Altså begreber. Mange har lært, at navneord eller substantiver er de ord, man kan sætte en eller et foran. Og det er det også, men det kan godt forvirre nogle gange, for der er substantiver, der ikke kan tælles, så man ikke kan sætte en eller et foran. Hvad vil du for eksempel sætte foran vand, eller mel, eller luft? Som regel kan man tælle substantiver. 1 barn, 2 børn, 30 børn, 1 glas, 50 glas osv. Men der er ord som for eksempel vand, mel og luft, der ikke kan tælles. Det giver ikke mening at sige 1 vand, eller 1 vand, 2 vande, 3 vande. Det lyder mærkeligt. Til gengæld kan man godt bøje dem i bestemthed, så det bliver vandet, melet og luften. Prøv en gang at slukke for filmen her, og så se om du kan komme i tanke om andre substantiver, der ikke kan sættes i flertal, altså ikke kan tælles. Man kan bøje navneord eller substantiver. Man kan i hvert fald snakke om de er i ental eller flertal. Det vil sige, om der er en af slagsen, eller der er flere af slagsen. Og når man bøjer dem i flertal, så får de forskellige endelser. Nogle substantiver får et e på, når de kommer i flertal. Det kan for eksempel være en dag. En dag bliver til flere dage og får altså et e på endelsen. Et andet eksempel er et ur, som bliver til flere uger. Altså et e kan der komme på i flertal, ubestemt. Andre substantiver får et r på i endelsen i flertal. Det kunne for eksempel være en næse. I flertal hedder det jo flere næser, og der er kommet et r på i endelsen. Et andet eksempel er et billede, og det bliver til flere billeder. Den vakse elev vil se, at det er ofte substantiver, der slutter med et e, der får r på i endelsen. Nogle substantiver får også er på i endelsen med samme bøjningsmønster, ligesom dem, der får bare et r på i endelsen. For eksempel en reol bliver til flere reoler og får så et er på i endelsen. Og et træ bliver til flere træer med er. Der er også substantiver, der ikke har nogen endelse på i flertal. En sko hedder således i flertal ubestemt flere sko, eller et år bliver til flere år. Altså ingen endelse på i flertalsformen. Jeg vil også lige komme ind på
dem, vi kalder de uregelmæssige substantiver eller navnord. Det er dem, der ændrer vokal i flertalsformen. For eksempel en gås i flertal, hvad er det nu, det bliver til? Flere gæs, nemlig. Her kan man se, at vokalen har ændret sig fra et å over til et æ. Der er også et barn, som bliver til flere børn. Igen ændrer vokalen sig her fra a til ø. Endelig er der få substantiver, der også ændrer karakter med endelsen. Altså for eksempel en mor med vokalen o bliver til flere mødre, hvor der er vokalskifte, men man kan også se, at endelsen er re, ligesom en skulder, flere skuldre. Og så er der nogle substantiver, der får en ekstra konsonant på i flertalsformen. For eksempel en kop bliver til flere kopper, så kan man se, at der er kommet et ekstra p ind. Udover at et navnord kan stå i ental eller flertal, kan det også stå i ubestemt eller bestemt form. Den ubestemte form er den, vi har snakket om hidtil. Det er, når vi kigger på, hvad det er for en slags ting, altså ikke nogen bestemt ting, bare hvad det er for en ting. For eksempel en stol. Det kan være en hvilken som helst stol. Det er også her, vi sætter en eller et foran, hvis det er muligt. I den bestemte form går vi ind og kigger på, at det er en bestemt stol. Det kan fx være stolen, jeg sidder på, knager, eller stolen i venteværelset er grøn. Og endelsen er sådan, at vi tager det, der står foran, og sætter om bagved, når det er i bestemt form. Så det der en, der stod foran stol, kommer nu bagefter, så det bliver til stolen. Og det er det samme, hvis vi har et ord, altså hvor vi sætter et foran, også kaldet intekøn, så hedder det et klaver, og i bestemt form klaveret inde i stuen er sort, så har vi det der et og sætter om bagpå. Og når vi så kigger på flertalsformen, så ubestemt flertal, det er, når vi sætter det lille hjælpeord flere foran. Og det er altså ikke nogen bestemte stole. Der var flere stole i stuen. Eller flere klaverer i forretningen. Som vi har snakket om tidligere, kan der i flertalsformen ubestemt komme forskellige endelser på, og her ved stole er det et e, der er på endelsen, og med klaverer er det er, der er på endelsen. Og det får betydning, når vi skal snakke om den bestemte form i flertal. For her kan endelsen være ene eller erne. Og når det ender på e, ligesom i stole, så er det ene. Og når det ender på er eller er, så er det erne. Hvis vi har en flertalsform uden nogen endelse, som for eksempel sko, så har vi i flertalsformen ubestemt flere sko, og altså ikke nogen endelse på. Det bliver til alle skoene, ene på endelse. Det er det samme med år. Et år, året, flere år, alle årene, ene. Og husk så, i flertal bestemt er der aldrig ende på et navnord. Det er strengt forbudt. Men altså flertalsformen bestemt, det er, når man vil snakke om flere bestemte ting. Altså stolene i gymnastiksalen var af plastik. Eller klavererne i forretningen var hvide. Så er der nogle bestemte nogle af tingene, vi vil snakke om. Det var så lidt om de der navneord, også kaldet substantiver. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Måske ses vi en anden gang. Hej hej.